Kronprinsparet kastede i dag glans over paraden i forbindelse med Jægerkorpsets 50-årsdag. Et Challenge transportfly dukkede få minutter før 13 ud af disen over Aalborg Lufthavn og landede i tilpas afstand fra flyvestationens hangar. Indenfor havde 260 nuværende og tidligere jægersoldater taget opstilling sammen med 60 andre med en eller anden form for tilknytning til Jægerkorpset, og de ventede spændt på kronprinsparet. Efter kronprinsparet havde inspiceret paraden, fortsatte den formelle del med officielle taler. Blandt deltagerne i paraden var tidligere jægersoldater, nu forhenværende folketingsmedlem, Helge Adam Møller. Jamen det er fordi, det er Jægerkorpset 50 års fødselsdag. Jeg var selv heroppe for knap 40 år siden, så jeg er oppe for at fejre det, for at møde gamle kammerater og for at få skægge minder fra den gang, både for Jægerkorpset og for Aalborg by. Hvilken betydning har Jægerkorpset i dag? Jamen det har den samme betydning som dengang. Det er forsvarets eliteenhed, og der er flere opgaver i dag til Jægerkorpset, end der måske var tilbage, da jeg var her. Det var under den kolde krig, og det er jo også derfor, vi bruger jægersoldater både i Irak, i Afghanistan og mange andre steder. Der er ikke så mange af dem, men dem, der er der, de er utrolig dygtige og meget professionelle.